Hej, jeg hedder Imran Rashid. Jeg er uddannet læge, men har arbejdet som tech-iværksætter ved siden af lægegerningen de sidste 10-15 år. Den her dobbelte vidensbagage har gjort, at jeg både har fået indsigt i fordelene ved at bruge teknologi, men også ulemperne for mennesker, når vi overforbruger eller misbruges af tech-industrien. Og det er en af de vigtigste grunde til, at jeg har valgt at bidrage som medunderviser til denne uddannelse til certificerede vejledere i digital sundhed. Jeg hedder Marie Brixtofte, og jeg er autoriseret psykolog. Og jeg er medunderviser på den her uddannelse, fordi der er ikke noget meget vigtigere, end at vi kan passe på vores børn og unge. Og for at vi kan det, så skal vi klædes ordentligt på. Skærmen er flyttet ind i alle familier, i alles lommer. Vores unge mennesker bruger dagligt gennemsnit 5,5 timer om dagen på asociale medier, for ikke at nævne al den tid, de bruger på at game. Det ødelægger deres hjerner, det ødelægger deres trivsel, det ødelægger deres forbindelse til andre mennesker, og det kan jeg simpelthen ikke længere sidde og overhøre i. Jeg hedder David Troutman Madsen. Jeg er autoriseret psykolog, og så er jeg medunderviser i den her uddannelse i certificeret vejleder i digital sundhed. Og en af de primære årsager, jeg er det er fordi den her udfordring, vi står overfor, det er måske den aller vigtigste udfordring, vi står med her i 2024 og måske også de næste år fremad. Jeg tror og håber på, at den her uddannelse her, den giver jer en masse inspiration, der gør, at vi måske kan komme nogle af de udfordringer til livs. Digitaliseringen, den er væltet ind over os. Det er gået stærkt, måske for stærkt. Og konsekvenserne af det nu, hvor det virker til, at man i samfundet har fået øjnene op for, at det ikke er alt det, der blinker, som er guld, men at det også kan være vanedannende annonceplatforme, der simpelthen kører vores børn og unges mentale trivsel i sænk. Den sandhed er vi nu nødt til at forholde os til som ansvarlige voksne omkring børn og unge, og det er det, vi rigtig gerne vil klæde dig på til at kunne håndtere i den situation, du måtte befinde dig i som fagperson eller som privatperson. Vi har jo hele tiden hørt det her, skærmene er kommet for at blive. Men nu er det ligesom blevet etableret, at det er skadeligt, og vi står med den her massive mistrivselskrise med tal for ensomhed, angst, depression, der hos unge og børn, der aldrig har været højere hos stigende ADHD-symptomer. Og derfor er det alfa og omega, at fagprofessionelle, der arbejder med børn og unge, også bliver ordentligt klædt på. Der mangler moduler i det her på vores respektive uddannelser, og det er nu det, vi kan tilbyde under den her uddannelse. Vi kommer med 2 forskellige fagprofessioners teoretiske og erfaringsmæssige ståsted, og det kommer jo fra psykologiens verden og den lægefaglige verden. Og det betyder jo også, at hvis I sidder derude måske og har en anden profession, så kan I lade jer inspirere af de ting og den viden, som den her uddannelse giver jer. Og den kan I så prøve at se, om I kan oversætte ind i jeres daglige arbejde og se, hvordan søren er det egentlig, det spiller sammen, og hvilke handlemuligheder har I ude i jeres respektive organisation.